90 for i dag. Hvad siger du så? Hvad husker du skolen? Ja, det er sjovt, du spørger. Jeg husker lærerne, som var de nogle dumme svin. De spurgte hele tiden om alle mulige spørgsmål, og man skulle næsten tro, at de ikke havde uddannelse. Altså, de burde da næsten selv vide det. Ja. Blev slået? Ja, masser af gange. Kom med en episode, hvor du er blevet slået? Ja, der var en gang der, at vi skulle gå og slå pænt bag stolen. Eller bænken, hvad det nu vil kalde det. Så stod jeg ikke pænt, så fik jeg sgu lige en øretæv. Og jeg fik muligheden at tage på en lussing, eller en eftersidning, det er det hedder, ja. Og så valgte jeg så at få en lussing. Det kunne jeg så mærke i flere dage. Det var dumt. Hvad er nu? Du kan snakke med en time. Du kan ikke engang stå ordentligt bag en stol. Du er ikke så meget præget mig. Du fortjener en ordentlig ond lussing. Ja, fru Olsen. Det er jo ligesom nutidens skole, hvor at, eleverne, det er alt. Ikke bare dem, der skal slås. Så. Ja. Hvis du skulle forklare din skole med 3 ord, hvad vil du så sige, der snakker om? Fængsel. Ja, fængsel. Mange års fængsel. Jeg ved ikke, om det er fængsel. Jeg var en tykke dreng i klassen, så jeg fik rigtig mange slag, og det var bare, jeg var ikke ham, de kunne lide, så det var også den måde, de kiggede på mig, og ja, det blev bare en tragedie. Det er lidt sjovt, men det var hyggeligt at snakke med dig. Ja, en anden gang. Min dreng. Isabella. Abdallah. Og Gustav.